bare nogle fri krukkejord, den skal du bruge i krukkerne. Og skal du sætte den i sådan et sted her, for eksempel, hvor der er fri sol, så er det vigtigt, at vækstblandingen kan holde på vand. Ellers så skal man jo gå med vandkanden hele tiden. Så det er en af fordelene ved den her jordblanding her. Krukkejorden her, den består af molier, kompost, muljord og lidt naturfiber. Det er med til at holde rigtig godt på vand. Hos Champost, når du køber jordblandinger, så består de af en minimummængde spagnum. Det er kompostbaseret vækstblanding. Og den her er helt fri for spagnum. Så vil du have en krukkejord, der er fri for spagnum, så er det den jord, du skal vælge.